Hej og velkommen til dette oplæg i læring i bevægelse, som er vores første deltagelsespligtige opgave, som jeg markerer her. Denne gruppe er bestående af Rasmus, som indtaler dette oplæg, og Nina og Kasper. Der vil jeg lige bytte om på navne. Jeg vil gerne arbejde i Explain Everything, men den app kunne jeg ikke få til at fungere, så derfor har jeg fundet et program, der hedder Screen Recorder, som jeg ser op til højre. Det har sikkert ikke helt de samme fordele. Jeg kan ikke tegne og nogle ting, men jeg kan markere, og jeg håber på, at jeg igennem dette kan guide jer igennem vores opgave. Og selvom der i den senere tid har været meget fokus på, at bevægelsen skulle være en integreret del af skolen, så har det faktisk lige siden 1814 faktisk været meningen, at bevægelse skulle være en integreret del af dagligdagen for eleverne. På den tid var det med ordene 1 time daglig, meningen at fysisk aktivitet skulle være en naturlig integreret del af skolen. Det er det, jeg markerer her. Nu er den time reduceret til 45 minutter efter den nye skolereform. Der er i dag et andet fokus på bevægelse i skolen, hvor man tilbage i 1814 så det som, at eleverne skulle røre sig. I dag så ser man på, at læring kan foregå som en del af bevægelsen. Det er det, vi vil komme ind på i denne opgave. Baggrunden for de nye tiltag, der er kommet, hænger blandt andet sammen med, at undervisningsstedet er præsenteret og konkluderet følgende efter en større undersøgelse, at der er en dokumenteret sammenhæng mellem fysisk aktivitet og læring uanset alder. Det vil blandt andet sige, at fysisk aktivitet kan være et redskab til en positiv udvikling af mentale, emotionelle og sociale processer, og at læring fremmes bedst, hvis den fysiske aktivitet er udfordrende, varieret og indebærer succesoplevelser. I dag er der flere former for bevægelse. Der er blandt andet motion, bevægelse og idræt. Det er begreber, som jeg ikke har tid til at gå igennem nu, men som vi beskriver som vi beskriver i opgaven, hvor man så kan se forskellen på de forskellige begreber. Og blandt andet også fysisk aktivitet. Den anden opgave var, at vi skulle beskrive forskellige typer af bevægelse integreret i undervisning, som jeg markerer her, som er ligesom er noget af det nye, som vi skal implementere i folkeskolen. Det er blandt andet det, som kaldes aktiv pause, integreret undervisning i undervisning og fysisk træning. Fysisk træning og idrætsfag. De forskellige typer af bevægelsesintegreret undervisning går vi her. Men for at få et godt overblik, der kan jeg vise den her, som er en model, som Jesper von Seelen ligesom har lavet, tegnet, hvor der er flere forskellige typer, type 1, 2, 3 og 4, hvor der er aktive pauser, fysisk træning, bevægelse integreret i undervisning, aktiviteter og idrætsfag. Det kan som lærer være vanskeligt at se forskellene på de forskellige typer, og derfor har vi i vores opgave beskrevet de forskellige variationer af disse aktiviteter. Til sidst skulle vi lave en perspektivering over begreberne med baggrund i æstetiske læringsprocesser og metodemangfoldighed i forhold til de første 2 opgaver. Og man kan sige, at som vi nævner, er der en dokumenteret sammenhæng imellem fysisk aktivitet og læring, og derfor er det vigtigt, at det bliver integreret i folkeskolen, og man inddrager disse æstetiske læringsprocesser og metodemangfoldighed. Undersøgelser foretaget af Børnerådet tilbage i 2013 har undervist, at aktiviteter, bevægelser og varieret undervisning har høj værdi hos eleverne. Undervisningen viste blandt andet, der var en lille fejl, at 69% vil have undervisning, der indeholder mere bevægelse, 68% vil have flere virksomhedsbesøg, og der er flere, der synes, at undervisningen ofte er kedelig. Det ses også i den artikel, som jeg viser her. Vores samfund er i dag meget omskifteligt, og derfor mener blandt andet Knud Illeris og Hilbert Meyer, at det er nødvendigt med fleksibilitet og parathed. Variation er afgørende, og det er blandt andet det, som Meyer siger, det er blandingen, der gør det.
Der skal være en blanding af kateterundervisning, projektarbejde og frit arbejde. Og det er vigtigt, at det læringsmæssigt handler om at finde læreformer, der lægger op til både assimilative og agglomerative læringsprocesser. Jeg vil gerne sige tak for denne gang. Man kan selvfølgelig læse mere på selve opgaven, men det var et lille indblik i, hvordan vores opgave ser ud.